komme ind i bund. Så går man til. Så går man til, ja. Elman tilbage til boldstenen, og så kommer op i. Lynhurtigt modsvar på chancen til Vejle i den anden ende. Og manden, der altid er blevet kritiseret for ikke at kunne afslutte og for at score for lidt. Hun bringer OB i foran. Situationen, jeg tror, det er Isat Olahi. Det er helt andet. Ingen mand med i boksen, så det svinger selvfølgelig. Alma til, at han er god selv. Og det er jo selvfølgelig et problem i den opstilling, hvis ikke der kommer folk med. Men jeg tænker, de det er ligeglade lige nu, når det lykkes alligevel. Der er han. Prøv at tage Monty Vega med den, hvad han giver en advarsel for. Eller om der så efterfølgende blev sagt noget, fordi... Hvor meget tror jeg næsten, ja? Det er så Turay. Vi skal jo også have en karos for at blive spillet væk fuldstændig af en kanal. Edelman presset i en høj fart. Men 20 sekunder efter er det kæmpe chance i den anden end, ikke? Mere gik der vel ikke? Det gjorde der bestemt ikke. Og et fint opbygget, koreograferet Vejleindgreb, som de jo lige vil afslutte på smukkeste vis, her får vi det igen. Ja, der er ikke opfejl i den her maskerede aflevering. Kvikke Arena. Amundsen. En fin spillet frem mod kaptajnen Schoop. Den første omgang får afvist Hiljemark i duellen. Mokoli. Taber bolden Fekir. Og Schoop ligger i den fremskudte 10'er position igen. Han kommer også frem til en del mod Lyngby og fik også lavet et mål fra den position. Det var så lige lidt over 20 sekunder, 33 sekunder hører lige i Hørsvejlen, der gik. Det føles ikke som. Det gik stærkt i hvert fald. Og Vejle når ikke at få organiseret sig og få stabiliseret sig, inden at Elman bryder igennem i venstre side for OB'erne. Ja, nu spiller de også lidt på en anderledes måde, det her Vejlemandskab, og nu tager bolden til sig. Det er ikke som det så de første 5-6 minutter. Synes jeg, at det gerne her afsikrer venstrebenet. Det har høj kvalitet, men OB'erne får blokeret. Fossum fremskudt i venstre med stor succes og to mål i parken.